Lige nu der sidder jeg lidt og slænger mig i en knavs campingvogn, men det burde jeg faktisk ikke at gøre, fordi den serie, I skal høre mere om nu, den hedder Sport, og det er en serie af campingvogne, som Knavs har produceret til aktive campister. Dem bliver der flere og flere af. Hele modelserien, der er 15 forskellige indretninger med en totalvægt fra 1100 kg helt op til 2500 kg. Oversat til godt dansk, så betyder det, at der er en indretning til det aktive par, og så helt op til den aktive børnefamilie, den store aktive børnefamilie. Nu sidder du måske og tænker, kan jeg ikke være aktiv i hvilken som helst campingvogn? Selvfølgelig kan du det. Det, der bare er, når man er aktiv, det er, at man typisk har en masse udstyr med, og derfor er det værd at kigge på lasteevnen, altså hvor meget udstyr må du laste ind i den her campingvogn. Og det er lige præcis noget af det, der gør hele den her sportsserie til noget helt særligt, fordi lasteevnen den er høj. Den model, jeg sidder i lige nu, det er en Knaus Sport 500KD, og det er til en hel børnefamilie, og der er virkelig tænkt på indretningen, fordi det er ret sejt, der er faktisk 6 sovepladser henne, men så skal det også gå godt. Jeg vil sige, at den er helt optimal til 2 voksne og 2 børn. Hen i foran af campingvognen, der er der soveværelse til forældrene med en stor dobbeltseng og et stort magasin nedenunder, hvor du kan pakke en masse ting, og det er rigtig godt, det er hen i foran af campingvognen, fordi det, du så pakker ned der, kan godt være lidt tungere, fordi at det ligesom ligger mellem trækstangen på campingvognen og så akslen, altså der, hvor hjulene er på campingvognen, og det er et rigtig godt sted ned på gulvet og pakke tunge ting. I midten af campingvognen, der er der både stue og køkken. Jeg sidder i stuen lige nu, og der er ikke super meget plads til 2 voksne og 2 børn, men på en regnværsdag, hvor man ikke vil være ude i forteltet, der kan det sagtens gå. Og så er det smadret praktisk, at køkkenet det er lige over på den anden side, og køkkenet, ja, det er ikke stort, men det har alt det, det skal have. Hen i bagenden af campingvognen, det er så der børnene de kan boldre sig. Der er køjesenge, og så er der badeværelse på modsat side. Hvis jeg virkelig skal rose den her Knaus-serie for noget, så må man sige, det er virkelig gode indretninger. Der er tænkt i lyse og moderne farver, så man føler sig virkelig godt tilpas, når man sidder inde i campingvognen. Så er der som sagt lastevnen, du kan have rigtig meget med på ferie. Og sidst men ikke mindst, så er den her serie spækket med udstyr.